Interactive Learning hjælper dig med at få mest muligt ud af dine Microsoft 365-programmer. Her får du et tip, der kan gøre din hverdag lidt mere effektiv. I Danmark benyttes ugenummer af mange til planlægning og overblik. Kalendervisning i Outlook-appen kan nemt vise ugenummer. Du skal bare slå det til således. Gå til Indstillinger fra venstremenuen og slå derefter ugenummer til. Se, nu vises ugenummeret her, og når jeg tager månedsvisningen som her, er det endnu mere tydeligt. Vil du vide mere om vores læringsportal? Så klik ind på interactivelearning.dk.